Det var en stormfuld aften. Dr. L var fortvivlet, rastløst og skamfuld over sin kære jomfru H's gerninger. Hans tanker stod i vildelse. Hvad har dog hændt, for at jeg fortjener så en grusom skæbne, råbte han ud i tomheden. Olé, hvorfor baller den luder ud af ham? Okay, det var måske lige en voldsom nok begyndelse. Lad os lige spole lidt tilbage en gang. Det hele startede ballet. Dr. L faldt i snak med præsten H. God stemning og idyl var der nok af. Præsten havde udset sig en ung, smuk, skøn jomfru. Han beslutter sig for at byde hende op til dans. Gal lækker kred, mand. Men præsten H. var ikke alene om det gode øje til jomfru W. I en fart kom Dr. L. og afbrød. Han forsikrede præsten H. om, at det var hans dans. Efter en lang og udmattende aften, siger præsten H. og jomfru W. farvel til hinanden. H. kysser jomfru W.'s hånd, og de ser på hinanden. Der må være noget i gære. De tre mænd, Dr. L., præsten H. og X., havde de smukkeste koner i byen er. De mødtes hver onsdag og spiste middag sammen. Samlet op på den forhenværende uge strider og nød hinandens selskab. En aften får Dr. L. det dårligt og lægger sig til at hvile sig. Mens han ligger i mørket, kommer to ubridende gæster ind på værelset. Dr. L. føler sig pludselig meget utilpas ved lyden af tunger, der mødes over i hjørnet af lokalet. Pludselig gik der op for ham, at de var i færd med at jagtage en længerevarende affære. Den blev drikket af præsten, bror. Efter han har fundet ud af det, bliver Dr. L. syg, på grund af at de har haft en affære i så lang tid, og bliver ked af, at hun er utro. Han ligger i sengen mange dage, uden at foretage sig noget. Hver gang børnene kommer ind på værelset for at besøge doktoren, for at snakke med ham, vender han ryggen til, da det ikke er hans børn. Eller reelt til slutningen. Dr. L. var fortvivlet, rastløst, og ja, resten kender I vist allerede til.